Så velkommen til Point of No Return i min historie. Jeg ved godt, det lyder lidt dramatisk, men hey, vi er trods alt i begyndelsen af et eventyr. Historien den handler om mig, hvis du ikke allerede havde gættet det. Og 2024, det var den sidste dag i det liv, jeg kender. I enhver film er der et tidspunkt, hvor hovedpersonen står over for en udfordring om at træde ud af sin comfort zone. Du ved, den klassiske hjemme-ud-hjemme-struktur, og her står vi. Min store udfordring har altid været, at jeg keder mig. Jeg mener, hvor blev eventyret af? Hvor er magien? Jeg har indset, at hvis magien ikke er der, hvor jeg leder, så må jeg skabe den selv. Så jeg har besluttet mig. Jeg skal være hovedpersonen, du ved. Hende, der ikke giver en fuck, hvad andre tænker, og taler til fremmede på gaden og danser i regnen. Og jeg vil følge 3 grundregler. Romantisere alt. Ha' det sjovt. Og sidst men ikke mindst, se fantastisk ud imens. Og som en god gammel 90'er film, det første skridt i min transformation, en makeover. Så skal du med på eventyr?